Hej alle sammen, og velkommen til. I dag, der sidder vi inde på Globus, og jeg vil lige mine den del. Så der er kun to durability her tilbage. Sådan, så den har ikke gået i stykker. Men vi skal til min hytte. For der har jeg fået en del nedward, og vi har stadig min usynlighedsposen, for dem har jeg ikke brugt. Men mindre nogen af dem, jeg er til min hytte, har brugt den. Så tænker vi skal være en heks i den her episode også, fordi så kan vi lige bruge nogle potions også. Vi har jo den der potion ting her. Okay, lad mig lige se her. Det kan lige slikke det op. Vi har stadig vores usynlighedspotions. Det er fint. Okay, vi har faktisk nok til at lave en usynlighedspotion, så hvorfor ikke bare lige sætte det i gang. For her i, der har vi en del her, som I kan se. Vi gør sådan der, har vi tre potions. Sådan der. Sådan, så er de lige stå der. Men vi skal hen og sælge alt det der. Og hernede, der er ikke noget. Hvor er det nu, jeg har nogle ting henne? Jeg har stadig ikke nogen pickaxes her. Og ting her. Noget mad. Og så har jeg en del guldblokke der. Og så noget armor her. Okay, den er færdig nu. Hvad var det så? Nu må jeg nå til at gætte. Den der. Ja, det var vist den her, og så bagefter den der. Så burde den lave nogle potions. Okay, vi skal have den her ned. Så venter vi lige hurtigt til, den er færdig. Og så skal vi bare lige hurtigt have en del alt vores nedover på os her. Og så er vi en potion. Sådan der. Og så burde... Ja, så kommer der en night vision. Og så efter den der, så burde der meget gerne at komme usynlighed. Så det er lækkert. Men nu kan vi lige være usynlige. Fik jeg lige helt lyst til at dø, når man lige render hen til potions stedet her. Så kan det være, at vi skal prøve at købe nogle forskellige ting, og skal jeg bare prøve at lade potions ud af det. Det er kun den usynlige potion, jeg lige har. Jeg ved, hvordan man laver. Og det kommer vi til at tjene gode penge på. Har I set siden sidste episode, der har jeg tjent en hel masse penge. Og så vil jeg bare lige sige, at jeg har været i sommerhus, så det er derfor, det ikke var nogle videoer oppe. Det må jeg undskylde. Men imens jeg lige ser ved her, så kan I se, at jeg lige solgte en hytte nede i Taiga til festaben. Så der kommer bare lige et klip ind lige her. Lad os se, det skulle være herover, hvor vi kunne købe en. Hej Max. Hej. Er det dig, man kan købe sådan en lækker hytte her? Ja, det er det. Men der, jeg kan se her, at der står 10.000 kroner. Ja, det er det, den koster. Men nu er vi jo rigtig gode venner, så det kunne jo lige være, at jeg fik den til 9.000. Ah, der står nu 10.000 på skiltet. Kom nu! Nej. Nå, okay. Nå, så payer det bare. Er det fint nok? Ja. Så laver jeg for lige her med mobile pay. /SkyMark. Så skal jeg se. Ja, så kigger jeg. Okay. Og så skal jeg lige se. Så 10.000. 1, 2. Nej, 1, 2, 3. Sådan der. Okay? Ja. Har du fået 10.000 nu? Ja, så er hytten lige. Skide godt. Kan jeg så åbne nu? Ja, det kan jeg godt. Ah, godt. Tak. Mange tak, Max. Det var så lidt. Sådan, så fik jeg solgt. Men nu skal vi prøve at købe lidt. Så jeg tænker, at vi skal have en... Vi skal have sådan en her, et gunpowder. Og sådan en der. Vi køber bare det her. Sådan der. Okay, det tror jeg lige lidt ned på pengene, men det går vel. Skal vi vide, hvad man egentlig kan lave med de her ting? Jeg har ingen idé. Og vi vil prøve at lave noget med... Er det ikke noget, man skal sætte gunpowder ind? For at få... den næste splash potion. Det er det vist. Men vores usynlighedspotion er færdig her. Så det er lækkert. Vi kan lige sætte tre nye potions over. Sådan der. Okay, hvad skal vi prøve? Vi skal selvfølgelig lige have det her. Nu har vi ikke mere. Sådan der. Vi skal selvfølgelig altid lige sætte det der ind. Og så hvad skal vi så prøve? Noget af nogle ting. Skal vi så ikke prøve det her spider eye? Det, og så skal vi have det her. Det er min. Eller så skal jeg måske også have den der. Okay, det her, det tror jeg kan blive til noget. Og så tror jeg... Fik jeg ikke sat et stykke... Jeg stykker dem op. Nej, ikke op i den der. Nej, heller ikke. Kan jeg ikke ramme den? Sådan der. Nu prøver de lige at lave igen. Det ligner ikke helt, der er kommet en fik på dem.
Men så prøver vi at lave en gift potion. Det gør noget sejt, hvis vi skulle det. Og så er der ikke mere deri. Har vi ikke nogle flasker? Jo, vi har nogle flasker, den kan lige fylde op. Har vi ikke noget vand et sted? Nej, det har vi ikke. Så lader vi da bare lige være med at fylde dem op, fordi vi har stadig ikke noget. Okay, hvad er nu? Sådan der. Okay, så er det dem der i, tror jeg. Nu må vi håbe, at der kommer noget ud af det her. Vi kan lige høste vores farm imens. Nå, jeg skal lige bruge min hakke her. Jeg vandt ud af sidste gang, der var jeg helt vildt uheldig. For normalt der vil jeg få en cirka 1,5 stak for at høste hele min farm. Hvis jeg bruger hakken, så får jeg 2,5 stak, så... Sådan cirka der omkring. Okay. Så jeg var bare helt vildt uheldig sidste gang med at få de der 2, eller hvad det nu var. Og så er der der fik jeg bare en del. Hvem her? Er det jeres poison? Kan jeg putte gunpowder ind? Kan jeg egentlig putte dem ind også? Okay, godt. Jeg tror, jeg bare tager gunpowder. Så lader vi være med at sætte det hele. Vi har, vi kan lave en potion mere. Så hvis vi tager sådan en her, så laver vi en med valgmelonen her. Så ser jeg, hvad den kommer til at gøre. Så tror jeg måske også, skal jeg stene hernede. Eller skal vi prøve sådan en magma-kodym her. Ja, det tænker jeg, vi gør. Jeg ved ikke helt, hvad den gør. Se, sådan, så har vi nogle poison nu. Hehe. Det kan være, at vi skal ud og prøve at kaste den på en. Så hvis vi bare holder en poison på, syn på os. Så kan vi lige lave en ny her. Skal det. Og så laver vi den med det her magma-kodym. Jeg har ingen idé om, hvad alt det, det gør, så det bliver sejt. Og se, hvad vi får ud af det. Okay, hvor er det? Her, der har vi lige... en usynlig potion. Vi har strength. Dem har jeg faktisk ikke engang selv lavet. Og vi har fire resistance. Dem har jeg heller ikke lavet. Og night vision har jeg heller ikke lavet. Det er bare nogle af de andre. Dem, jeg bor over for at lave. Nu prøver at putte den der ind. Så der sker noget. Vi kan lige rende over til Malte her. Er der noget, der skal høstes af, eller har han været flittig at høste? Okay, der er allerede høstet. Så skal vi lige ind her. Sådan der. Kan så får vi noget af det? Det er fire resistance. Okay, så ved vi det. Okay, vi drikker bare lige hurtigt fire resistance, hvis vi kan få en potion mere. Sådan der. Okay, har vi ikke noget vand et sted? Vand? Det rammer bare lige hurtigt over til Malte, han har noget, han bruger weed farm i stedet for. Det er også fint nok, men jeg synes, man tjener flere penge på det her, siden sidst. Okay. Der er der noget nedergrudt, så imens vi lige laver de her potions, så skal vi lige rende ud og se, om vi kan finde en, der skal have en lille gift potion på sig. Det kan jo drille ham. Okay, vores usynlighed går ud om 2 minutter. Ja. Okay, hvor er det nu henne? Hyggelig, hvis vi lige prøver at liste her. Okay, der er en del på i Arktis. Så er det bare lige, hvor de er henne. Det er mere OP at sådan være usynlig, og så står Camp Black Market. Der kommer til at tjene ting, hvis de dør. Ikke dør. Okay, gør så. Okay, klar? Jeg ramte ham. Jeg tror ikke, han forstår noget. Lord, han var helt vildt low. Ej, det var nærmest nederen. Han havde et liv. Et halvt. Han mistede liv 2 gange. Det var måske lidt mærkeligt. Okay, så skal vi måske lige prøve på en anden måske. Så der måske har lidt flere liv. Så kan vi lige prøve at lave en potion med sukker imens. Jeg tror, man får speed ud af det. Jeg er ikke sikker. Vi vil lige prøve. Sådan. Og vi skal lige have en poison potion på os igen. Så skal vi rigtig ret noget og drille nogen. Der er en. Og han er fuldt armor. Ja. Det er lige færdigt, man kunne dræbe ham. What, der er mange skilte her. Lol. Okay, kan vi ikke lige komme? Ej, han er gået ind i sin hytte. Jeg tror, han står lige der. Ups, jeg har lukket. Jeg åbnede ikke døren der. Det var en fejl. Det var meningen, jeg skulle kaste den. Hehe, nu har han fået en gift potion på sig. Så er det lige før, vi skal rende ned og hente et svær. Og så se, om vi kan drive ham. Det vil jeg godt, hvis vi kan. Altså, svær. Sådan der. Så er det bare noget.
Vi har jo ikke noget armer eller noget, så han kan ikke se os. Okay, det går ud her nu. Så vi skal skynde os. Det når vi ikke. Jo. Nå, skal vi lige runde ned og se til vores speed potions. Nu burde vi meget gerne komme synlig. Ja, der gør det. Okay, så bare ned med deres, op med det der svær igen. Og så speed potion, ja. Okay, det er rimelig fedt. Nu har jeg en del forskellige potions. Burde vi lave en flere potions? Ah, det tænker jeg ikke. Skal vi ikke bare tage en usynlighedspotion igen? Og så er vores sidste poison. Og så skal vi have et svær på os. Ja. Okay, jo, vi har anvil her. Så vi kan faktisk godt lige hurtigt tage de her svær sammen. Potion her. Jo, vi skal den der på. Så er det bare afsted. Og så bare finde en, der er god. Vi har ikke lyst til at give kasten. Ham der med armen giver ham, vil jeg faktisk gerne have. Okay, er han stadig kendt mon? Det tror jeg, han er. Er han? Nej, han er her ikke. Okay, så skal vi til at finde ham. Kan vi vide, hvor han kunne være henne? Skal vi rende mod spawn? Ja, vi render til spawn. Derimod. Ellers så finder vi bare en anden, ikke? Okay, skal vi slash i der? Sådan. Hvor er der nu nogle personer henne? Alle personer i Arktis, I må gerne komme frem. Der er en her om bag. Åh, han er god. Kom så. Bare kom ud. Jeg gør da ikke noget. Ej, så render man bare ind og hugger træ. Kedeligt. Er der ikke nogen? Heller ikke polet. Vi kan faktisk lige åbne en polet, tænker jeg. Eller nej, skal vi tage vores kits? Åh, det er næsten spillet tid. Vi kan sagtens tage vores kits, men vi åbner lige en polet. 10.000. Au, det gør ondt. Gør så. Hvad er det, vi skal vinde, før at, vi tjener noget igen? Ej, der var lige en god en der. Okay, det var en 15.000. Det var dejligt, hvis vi lige fået den. Okay. Der. Nej. Nej, vi ramte ikke. Jo. Nej, vi døde også med det samme. Kommer han sikkert i spawn for at se, hvem det var. Jeg håber, jeg kan gøre. Så tager vi lige vores skidt dykke. Vores skidt opdagelse. Og vores skidt udforsker. Så vil vi også bare fylde op med alle ting igen. Okay, vi skal bare hurtigt til vores hytte. Kan vi undvige ham der? Det håber jeg, vi kan. Vi har kigget dykkearmer på, kan jeg se. Nice. Ligesom vi kom forbi her. Sådan. Men så tror jeg også, det er ved at blive alt for den her episode. Vi har fået lavet en hel del potion. Vi solgte en hytte til jo, en storbror. Og så har vi prøvet at drille nogen, men det gik ikke helt så godt. Han fandt hurtigt ud af, hvor at vi var henne. Så bare lige holde de her ting op. Super. Og så vil jeg sige tak, fordi I så med i denne episode. Håber vi nød den, og så husk at smide et like, hvis I kunne lide den. Og så ses vi i næste episode. Bye bye.